Patrick Birk Braune, cheftræner i Næstved Boldklub. Næstved er en fodboldby og er et lokalsamfund, der er glad for fodbold og gerne vil Næstved Boldklub. Og det skal jeg fit ind i, og det skal jeg gøre. Og det glæder jeg mig til at være en del af et samfund her, der elsker fodbold, og det gør jeg også. Det har været lidt hektisk. Man skulle ind i det hele og komme ind i en ny klub. Møde en masse gode mennesker. Imponeret af den måde, man er blevet taget imod. Åbne arme og folk, der gerne vil det godt. Og med et smil. Og man mærker noget hjerte her. Og vi har snakket lidt frem og tilbage om, hvad det er, vi ser, der skal til for at løse den situation, vi står i. Og der kom jeg med mit bud, og den havde deres ting også, og det var et match, og jeg har ikke været i mange klubber. Og jeg tror, at de gerne vil have en, der kan komme ind så til Næstved Boldklub, og det vil jeg gerne. Jeg har stor respekt for Peter, der var her før, som jeg synes er en dygtig træner. Og at stå på skuldrene af sådan et navn, det er en ære. Det bedste, man kan gøre, det er altid stille sig på skuldrene og kæmpe, så når man højst, og det vil jeg gøre mig fortjent. Er Peter Bunden en kæmpe i din bog? Jeg har stor respekt for det, han har et langt CV, og så det kunne han sagtens være. Jeg var ikke klar over, at jeg skulle til Næstved, før at det lige pludselig var der. Men det var ikke en overraskelse for mig, at et første divisionshold var interesseret. Og at det så blev Næstved, det glæder mig. Hvad er det så for en opgave, der venter for dig her på Sydsjælland? På kort sigt, så der er ikke så meget at være tvivl om. Vi skal over den streg. Næstved skal blive i første division, og det skal vi over stregen for at gøre. Det er det, der ligger lige for, det er den udfordring, der skal løses her nu. Og det er det, som vi har primært fokus på lige nu. Vi skal have nogle point. Det gør man ved at finde den korteste vej til målet, og gør ved at finde den nemmeste måde at vinde på. Og det skal vi ikke være for fine til, når man ligger i den alvorlige situation, som vi gør ind. Og når det er opnået, for det er kun et mellemmål, så skal der selvfølgelig til at bygges på, så man kan drømme større. Men situationens alvor skal tages i betragtning, og vi skal over stregen, og det er det, der ligger lige for. Og så skal vi skabe et fundament og begynde at flytte på alle de ting, så den her klub kan udvikle sig til noget, der kan endnu mere. Overlever Næstved i Nordic Bet Ligaen i år?